nu det er lyst til, men det er ikke mere. Åh, mamma, zumba, zumba, bakkala. Åh, mamma, zumba, zumba, bakkala. Åh, mamma, zumba, zumba, bakkala. Zumba, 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 zumba. Ja, men vi pisker en stemning op her midt i kirketiden. Det er aldeles herligt. Og med det her vidunderlige musik af Louis Prima er jeg utrolig glad for at præsentere jer for en sand sangstjerne. En kunstner, der har betydet og betyder rigtig meget for mange af os bedre år for år. Og han har et meget stort publikum overalt med et nyt album, og hvad det går ud på, bliver vi helt sikkert klogere på de næste 20 minutter. Tag rigtig godt imod. Godt at se dig, Lis. Det er dejligt at være her. Ja. Det er godt, den skaldede kok ikke er på scenen, for du har faktisk et meget pink hals.